Hej igen! Det bliver sgu mange videoer, man uploader. Ja, det bliver det med. Men det er også sjovt sådan. Hey Mads, kan du huske, da jeg var den anden sidste mand, da jeg bare stod derovre? Ja. Mega. Okay, hvordan fanden kommer man lige op her uden at dø? Okay, jeg er bange for, at jeg bliver zombie lige om lidt. Jeg bliver zombie. Ej, det var sjovt. jeg er allerede oppe på de der stentræer der. Ja, nu gælder det bare om, at jeg løber ret langt væk. Fordi jeg så dør man lige om lidt. Hvor er du henne? Op på de der stentræer ting. Nå, der. Og husk at løbe lidt langt væk, ellers kan de få dig med det samme. Det er ikke så fedt. Jeg bliver her. Jeg tror lige her og var hen på den store her. Der er allerede en, der bliver i gang med at blive knippet dernede. Gift i 10 sekunder. Ja, jeg er død. Tak for lort, din lortsurfer. Okay, Bjørn. Døde du? Nej, ja, men jeg har et halvt liv tilbage. Der døde jeg. Fordi jeg zombierne kan skrive kit, så de får en bue. Ej, kan de? Ja, når de har sådan noget premium med sådan noget. Så hvis de så kan få en bue med, så kan de bare nakke en. Nej. Det er løgn, det der. Er det dig, der skyder mig? Nej. Det er mig, der flygter. Ja. Man dør totalt i det her, mand. Jamen, det var knippet, mand. Er du død? Ja. Det er knippet for hårdt i røven. For rib. Det er simpelthen knippet for hårdt her. Man får sgu ondt i røven i morgen. Ja, det kan jeg godt forstå. Så du porno-video? Nej. Okay. 2 liv. Det er en lyd, fordi der er mange mennesker, der bliver voldtaget ind på den her server. At de der lorte zombier, der dræber os for groft. Ej, se, der står en spasser derinde. Han blev lige slået ihjel. Er der spasser? Fuck, hvor dejligt. Ja, han ligner en. Det skal kun godt. Okay, hvor står ham der den sidste hen? Jeg tror faktisk han står jeg kan lige kigge. Det er det her bane, hvor der er lava på. Så ved jeg godt, hvor han står nu. Jeg har fundet ham. Har du? Jeg tror. Nå ja, alle går også derover. Hvor er du på vej hen? Okay, jeg hader det her lidt. Ja. Mads, help me. Buddy. Jeg er oppe. Kan jeg godt se, at jeg hele tiden kommer op? Ja, jeg kommer over, Mads. Hoppede du bare, eller løb du? Jeg hoppede og løb. Masses fail. Hvad fanden skal jeg have på det her, mand? I er sgu alle sammen dumme, mand. Jeg er endelig en, der forstår det. Fail! Ja. Holy crap, jeg vil lige Ja. fail, mand. Gå ned med dig, mand. Det er dyr. Fail, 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 fail. Ja! Hun failede! Hvad skal jeg for det her failing? Ja, de failer hele tiden. Han failede igen. Hvorfor skal jeg fail? Jeg er ikke løbende en Han- lidt. Ej, han failer igen. Fuck serious, mand. Så failer han for 3., 4., 5. gang, mand. Okay, fuck ham der, han er spasser. Jeg har aldrig set noget lignende, mand. Hvis ham der, han også failer, mand, så er han edderomme dum. Ej, okay. Hvor klamt. Der er en inde på Skype, der hedder Nugi Love Stick. Hvad
Jeg forstår det ikke. Bøs. Ej, så fejler han igen, mand. Jeg har fundet ham, den levende. Se, sådan skal en pro gøre, mand. Jeg tænker lidt, hvis du var i live, så havde du klaret dig mega godt, fordi så kunne du have stået der med en bue. Du vil ikke vide det her. Hvad? Ja. Du vil ikke vide det. Så nej. Ja. Hvad siger tiden? Jamen, den siger simpelthen 5:40. 5:40. Ja, 5 minutter og 40. Kan du godt pause videoen, for så kan vi bare starte den igen efter, når det lige går i gang? Ja. Okay. Jeg pauser den, Du må ikke? ikke stoppe. Ja, husk, du ikke må stoppe den. Ja. På F12 er sådan noget mærkeligt, og så pause den. Jeg ved det ikke, men... Jeg forstår ikke den her. Nej, det der bane, jeg synes, det er mærkeligt. Ja, der er... Man kan jo nærmest ikke... Men det er jo nærmest umuligt. Og... Der er biblioteket. Jeg forstår ikke den her bane, der er ingen gennemstyr. Kom nu, de der mennesker gider igen. Sådan der, endelig. Jeg kommer ind. Jeg er inde på biblioteket, og du er ikke også det? Nej, men jeg går derind nu, fordi jeg gider ikke at bruge 2 år på at komme ind og det der. Ej, så skrid du. Jeg tror lige på. Nej, de fleste er inde på biblioteket. Vi har vist en zombie inden her. Han døde nu. Godt. Mads, jeg så dig lige. Hvorhenne? Er du død? Nej, er du? Nej. Nå, det var bare en anden, der hedder Masscraft. Jeg dræbte ham. Lille Christian er der en, der hedder. Er du inde på biblioteket? Ja. Hacker. Hacker. Ja, så du... Ja, Hacker. Som var hacker. Han løb igennem tingene. han løb igennem og Jeg sagde... ser... Ad var klamt. Ham der slet er for kontakter. Jeg lige mødt. Han er så klam. Hvem er det? Jeg forstår ikke engang, hvem der har sendt mig, mand. Hvad er det? Der er en eller anden, der skriver alt muligt klamt inde på det. Skriver han der? Alt muligt nastigt. Hvad? Han skriver alt muligt klamt. Du ved godt sådan nogle pik og patter, mand. Og sådan klamt. Optager du lige nu? Ja. Skide dumt. Ja. Hvorfor hedder du egentlig lille vorse? Jeg spørger dig om noget, så svarer mig du. Svar mig, når jeg taler til dig. Svar mig! Hvad fanden? Jeg var lige væk, mand. Så skrid med alle de fucking grimme skoler. Jeg hedder ikke Troller. Hvad er tiden? 9:25. Og så er der sgu da sige farvel. Ja. Farvel og tak for denne gang.